blev taget i at ryge her cigaretter på skolen, så er det ud. Så er jeg der. Det er Gordon Kennedy. Hej, det er fra Upphone. Vi vil bare lige sikre os, at du er glad for din nye Upphone reklamefilm. Ja, jeg er super glad. Jeg har det dårligste manuskriptforfatter fuld af grimme overraskelser. Og så har I overtalt mig til at være med i en reklame, som jeg har fortrudt som en teenager. Det er skønt. Fedt, du er glad for Upphone. Må vi ikke bruge dig i en ny reklamefilm, så? Ja, men det vil jeg ikke gøre for 149 kroner denne her gang. Der skal en hel flaske rødvin oveni i hvert fald.